Velkommen tilbage til kanalen, eller velkommen til, hvis det er første gang. Mit navn det er Kevin, og det her det er Vejen til Ironman. Serien, hvor jeg tager dig med hele vejen på min rejse fra ingenting, det vil jeg måske ikke helt sige, men i hvert fald hele vejen frem til Copenhagen Ironman, som er om bare en uge, fordi vi er nået til den aller sidste periode før den store dag på søndag. I denne episode, der skal vi se på, hvad det egentlig betyder, når jeg siger, at jeg er midt i tapering-fasen og er i gang med min taper, og så skal vi jo også kigge på min nutrition-strategi for dagen, og til alle jer grej-freaks derude, så skal vi selvfølgelig også se på alt det udstyr, som skal hjælpe mig gennem på dagen, så jeg får det bedst mulige race derude. Så sæt dig til rette og find din favorit energidrik, fordi det her det er den aller sidste strækning på vejen til Ironman. Som sagt, så befinder vi os altså midt i tapering-perioden, de sidste to uger op til Ironman Copenhagen. Tapering er den sidste del af din træningsplan op mod Copenhagen Ironman, eller hvilken som helst event, du egentlig skal deltage i, hvor du lige skruer en tand ned for at recover bedst muligt op til dit race. Og der er rigtig mange forskellige måder at gøre det på. Faktisk vil jeg skyde på, at der er lige så mange måder at lave korrekt tapering, som der er triatleter i verden. Og her på kanalen, der er jeg jo sindssygt glad for tommelfingerregler. Så tommelfingerreglen for en Ironman tapering siger, et sted mellem 1-3 ugers tapering er ideelt. Rigtig mange vil faktisk foreslå 3 uger. Det gjorde jeg i 2021, og jeg synes faktisk, at de 3 uger var en lille tand for meget, fordi jeg fik skruet for meget ned. Så man kommer helt ind i det her feriestemning, hvor man også begynder at tage lidt på i vægt igen og sådan noget. Så 3 uger, det synes jeg var en tand for lang tid. En uge synes jeg så er for kort tid i forhold til den kæmpe træningsblok, som vi lige er kommet ud af. Så det vi landede på i år, det er 2 ugers tapering, hvor vi den første uge her skruer ned til ca. 75% af den normale træningsmængde. Og i ugen op til Copenhagen Ironman, altså den kommende uge her, der skruer vi helt ned til ca. 25-30% af den træning, vi normalt vil køre. Det betyder altså ikke, at vi ikke træner. I sidste uge, første uge af tapering, der var det en time cirka hver dag. Og så i weekenden var der faktisk nogle... Det var satans... Og så i weekenden har vi så nogle lidt længere træningspas. I går var vi ude på 3 timers cykling cirka, efterfulgt af en break run på cirka 50 minutters tid. Og det er jo stadig mindre, end vi havde i den egentlige træningsblok, men længere, end man normalt tænker på som recovery. Ikke? Så det er sådan lidt en blanding af recovery og stadig træning. I den kommende uge, der vil vi skrue endnu længere ned, så det er allerhøjst en times aktivitet om dagen. I forhold til intensitet kan det godt være, at der lige kommer noget 30 sekunders små intervaller af et eller andet, for lige at holde gejsten oppe, og det er der faktisk rigtig mange, der siger er en god idé til tapering. Så det er det, vi går efter i den kommende uge her. I dagene op til Ironman, der er det jo lidt sværere, fordi det er jo nærmest et 3-dages event. Vi starter med at skulle ud og registrere os, og det vil med stor sandsynlighed blive om fredagen. Så skal vi ind og tjekke vores cykel ind og sådan noget om lørdagen, og så er der så race day om søndagen. Så det betyder altså, at der vil være noget aktivitet der, og alt efter hvor meget aktivitet der er, så kommer vi til at løbe, cykle og svømme i de 2 dage op til triathlon. Det er klart, at vi skal jo ikke køre os selv fuldstændig flade lige før race day, så det bliver bare noget med at aktivere og sørge for, at kroppen ligesom husker bevægelserne. Især i svømningen er det nice med noget muscle memory, så jeg kunne godt forestille mig, at om lørdagen er det lige ud at tage et par 100 meter i poolen eller i open water, og så er vi altså klar til om søndagen. Der er mange, inklusive mig selv, der vil mene, at mentalt der er tapering-perioden nok den hårdeste periode, som man går igennem. Og det er ikke fordi, at det er fyldt med lange træningspas og så videre, som kører dig helt ud. Nej, det er faktisk fordi, at det er det modsatte. Du laver ikke så meget, og man går hele tiden og bekymrer sig. Har jeg nu trænet nok? Hvorfor begynder jeg at føle mig lidt sløv og så videre? Men det hele er helt naturligt, og det er en del af taperingen op til
Ironman især, hvor man har trænet i så lang tid. Så det kan godt være rigtig svært. Man begynder at tvivle på alting. Hvordan bliver vejret også? Hvad med mit udstyr? Har jeg brug for at købe sindssygt mange nye ting for at gøre det på ordentligt på race day? Og jeg tror, der er rigtig mange atleter derude, der falder i den fælde med at købe alt muligt udstyr, mig selv inklusiv, lige op til, som man så ikke har testet af. Og det skal man selvfølgelig lade være med. Stol på, at din form, den er der. Det er jeg nødt til at gøre, selvom det på ingen måde føles sådan lige nu. Så er man bare nødt til at stole på, at det skal sgu nok gå det hele. Men hvad skal man så lave, når man ikke bruger al sin tid på at træne her midt i tapering-perioden? Og det er jo en af de ting, som er rigtig fine at tænke over, fordi jeg har blandt andet gået igennem alt mit udstyr for at tjekke, at alt er, som det skal være. En af de ting, man også kan gøre her midt i tapering-ugerne, det er at teste, hvor langt man er kommet med sin form. Hvis vi husker 4 måneder tilbage, så tog jeg jo en FTP-test, inden den store mængde træning gik i gang, hvor jeg endte på 3,7 watt per kilo. Og mit mål var faktisk at hæve FTP'en lidt og samtidig tabe nogle kilo. Jeg har tabt mig nogle kilo. Dengang vejede jeg lidt over 80 kilo. Nu var jeg 77 kilo, og nu er det altså blevet tid til at se, om min træning har båret frugt, og jeg har hævet FTP'en. Det er faktisk sådan, at vi har trænet så meget endurance og meget lidt strength og topfart, kan man sige. Så jeg tror faktisk ikke, den er steget særlig meget, men nu får vi jo at se. En af de ting, vi hurtigt ser her, det er, at min heart rate er en del lavere, end den var ved 220 watt for 4 måneder siden. Så det er jo et rigtig godt tegn. Watt FTP, så det er faktisk 10 watt lavere end testen for 4 måneder siden. Ikke rigtig et godt tegn, men det jeg kan sige er, at jeg faktisk skal holde et højere antal watt i længere tid, fordi jeg har trænet så meget endurance, så topstyrken der, den er altså dalet lidt. Og jeg tror, det kan man forvente, når man skifter til Ironman-træning frem for olympisk og halv distance. Så det er altså der, min form ligger i dag. Og hvad der er interessant er, at jeg gerne vil ligge på 185, 195, måske op på 200 på race day. Og det svarer sjovt nok også til ca. 65% af min FTP. Så det følger faktisk de her tommelfingerregler, som vi ser rundt omkring. Ret interessant igen. Nå, lad os springe videre. Og udover lige at teste formen, så gælder det om at slappe af bedst muligt, samtidig med at man stadig får en lille smule træning ind. Så det kunne være noget med at få sig en massage, eller en hvilken som helst anden ting, der får dig til at slappe af og recover bedst muligt. Og så skal man selvfølgelig allervigtigst af alt planlægge dagene op til racet. Hvad skal du have at spise? Hvad skal du have at drikke? Hvordan skal man tjekke ind? Hvordan kommer man derud? Hvordan kommer man hjem igen? Og når ja, så har man jo også lidt ekstra tid igen, så det kunne være, at man skulle få set noget familie og nogle af de venner, man har sagt nej til i løbet af de hårde træningsperioder inden tapering-perioden. Så det er jo også en ting, man kan gøre. Og udover de ting, så er det aller vigtigste for dagen selvfølgelig at have en strategi for nutrition på dagen. Det har jeg sagt mange gange før, og jeg siger det her igen. Så derfor lad os hoppe op til bordet i min lejlighed, og så vil jeg lige gå gennem min nutrition-strategi for dagen. Og tak til mig selv for lige at sende bolden herover til nutrition-bordet her. Vi skal have fat i tommelfingrene igen, og det skal vi selvfølgelig, fordi jeg har brugt tommelfingerreglerne som udgangspunkt for min nutrition-plan for Ironman-racet. Når vi snakker nutrition, så snakker vi kulhydrater, og vi snakker væske, og vi snakker salt. Og tommelfingerreglerne for kulhydrater, det er for kvinder at have ca. 60 gram kulhydrat i timen, og for mænd er det ca. 80 gram kulhydrat. Så det var udgangspunktet i løbet af min træning, og løbende har jeg så fundet ud af, at med de her Marathon produkter her, som gels og drink mixes, der kan jeg faktisk komme op på den gode side af 100 gram kulhydrat i timen uden problemer, og faktisk er det det, jeg føler, jeg har behov for at holde mig konsistent i de lange træningspas. Hvis vi snakker væske, så er det nærmere de 600 ml væske i timen, alt efter hvor varmt det er derude. Hvis man sveder meget, skal man også have med og sådan noget. Så det, jeg har testet med, det er, at jeg gerne skulle ligge på omkring de 750-800 ml væske i timen, for også at undgå at skulle tisse hele tiden på turen, og det har jeg heller ikke lyst til. Så med det udgangspunkt, så kan jeg så se på, hvor mange produkter og hvilke produkter, jeg skal bruge for at komme igennem dagen. Så hvis jeg skulle ramme over 500 gram kulhydrat over de her 5,5 timer på cyklen, jamen så ville jeg skulle have omkring 22 gels med på mit styr, og det er der desværre ikke plads til. Det kunne ellers være fedt.
Men jeg vil jo bruge al min tid på at åbne gels og skaffe mig af med papiret igen, så det er ikke så god en løsning for mig. Derfor tænker jeg at gøre lidt som til Køge Jernmand, hvor jeg kørte med en blanding af drinkmix og med gels. I sådan en Mauritsen 320 her, der er 80 gram kulhydrat i. Så hvis jeg drikker 500 ml væske med sådan en her i timen, samtidig med at jeg tager en gel, som der er 25 gram kulhydrat i, så havner jeg på 105 gram kulhydrat i timen. Og det er nogenlunde det, jeg vil forsøge at ramme. Så det alternativ, jeg har fundet ud af, det er, at jeg vil køre med en lidt mere koncentreret opblanding af det her drinkmix, så jeg har mindre væske, men en stærkere blanding, som jeg så løbende vil fortynde. Og udover det, så kører jeg så med en lille gelmix sammen med noget vand, som jeg har i min lille aerodunk, som sidder nede på stellet under mig. I min forreste aerobottle, hvor der er et sugerør i, der kan jeg have ca. 1,2 liter væske i, og bagerst, der har jeg så valgt at køre med en enkelt 750 ml dunk. I hver af dem, så blander jeg så tre af de her drinkmixes op, sådan så jeg har 6 gange 80 gram i alt. Cykelruten, den er jo lavet sådan, at der for hver 33. kilometer er en aid station, Gelsbakke og ude i Grønholdt. Og hvis man kører 33 km i timen, jamen så svarer det til præcis en aid station i timen, så det er jo meget let at regne med. Så min plan er hele tiden at sørge for, at der er en koncentration, der svarer til ca. 70-90 gram kulhydrat i timen, hvis jeg drikker ca. 600 ml i den forreste dunk, som jeg har oppe ved styret, som jeg hele tiden sipper af hver 5. minut. Og det gør jeg ved at hælde op fra min bagerste dunk, samtidig med at jeg tager en dunk fra aidstationsene og hælder vandet op. Det resterende vand, det drikker jeg selv rent, og så skaffer jeg mig af med dunken, enten ved at putte den ned i min trøje, eller smide den der, hvor man kan smide det ved aidstationsene, hvis jeg når at fylde den færdig på det tidspunkt. Hvis jeg så samtidig sipper lidt af min gelmix et par gange i timen, så svarer det faktisk til omkring 110 gram kulhydrat i timen, og de der ca. 600 ml væske fra min dunk med mix i, samt det vand, jeg drikker ekstra. I alt vil det svare til ca. 110 gram kulhydrat i timen, fordelt på 800 ml væske, som jeg får indenbords. På skærmen lige nu, der viser jeg min helt detaljerede nutritionplan og hvordan den kommer til at se ud for hver enkelte halve time. For eksperterne i nutrition vil man nok hurtigt lægge mærke til, at der ikke er særlig meget sodium eller salt i de her Mauritsen produkter. Og for at kompensere for det, så kører jeg så også med de her saltsticks piller, som jeg vil tage et par stykker af undervejs på turen. Og det er simpelthen for at undgå kramper også. Når jeg så når til løbet, så har jeg sådan to af de her Compress Sport Soft Flasks med 300 ml væske i. Og den væske er blandet op med en drinkmix i hver. Den ene er med koffein, og den anden er uden koffein. Og min plan er så at sippe lidt af dem en af gangen for hver kilometer, jeg løber. Det skulle gerne få mig igennem cirka halvdelen af maraton, altså den halve maraton, med de to flasker her. Det er 300 ml væske, så jeg behøver selvfølgelig også noget mere væske undervejs, så det tager jeg selvfølgelig fra aid stationsne. Så næsten hver eneste aid station, jeg kommer forbi, vil jeg drikke et glas vand, samtidig med, at jeg tager nogle sips af det her. Og hvis jeg føler, der er behov for det, så tager jeg også en gel ved aid stationsne. Når den første halve maraton er overstået, så løber jeg tør for væske i de her beholder, jeg har med. Så derfor er jeg nødt til at skifte til de gels, som bliver givet ud ved aid stationsne. Og der håber jeg at kunne køre med en gel for hver cirka 5. kilometer, jeg løber. Det er det samme, jeg har løbet og trænet med hele året her på min lange ture, så det ved jeg, at min mave kan klare. Spørgsmålet er, hvordan det ser ud efter al den anden energi, som man har fået undervejs på cykel og så videre, men jeg håber virkelig, at det går op den her gang, for jeg havde jo altså problemer med det her i år 2021. Så det er altså min plan for nutrition på dagen, så lad os komme videre til det næste topic. Og så er vi endelig nået til den del af videoen, som du nok havde glædet dig allermest til, nemlig udstyret. Og hvis vi starter med det vigtigste, det er selvfølgelig en beholder til alle de ting, vi skal have med på dagen. Så jeg har den her 2XU Triathlon Transition Bag, kalder man det. Det er jo egentlig bare en stor taske med forskellige rum i. Der er masser af plads i den, så er der selvfølgelig også et lille rum her til våddragt og så videre. Og det er jo ret vigtigt, fordi når våddragten er våd og sådan noget, så gør den ikke resten af dine ting våde hernede efter racet. Så en god triathlon transition bag kan altid anbefale. Hvis vi så snakker om de ting, jeg har på hele dagen, så kan vi starte med det her ur, jeg har på her.
Det er et Wahoo Element Rival, og det ur det kan bruges til alle tre discipliner, så jeg kan både svømme, cykle og løbe med data på det ur. Men lad os hoppe direkte videre, fordi jeg så har selvfølgelig også en tridragt på, og i år der bliver det den her sprit nye dragt fra Fusion, eller Fusion, alt efter hvor man er fra selvfølgelig. Det er Tempo Suitet, som er deres nye Tempo Suit fra i år af. Det skulle gøre mig sindssygt hurtig, så det håber vi selvfølgelig, at det gør. Når dragten er på, så er det meget, meget vigtigt at putte noget chamois cream på, og det er til røven, for de der 5-6 timer, man skal ud på cyklen, det sætter sig altså i en tridragt, så derfor godt med chamois cream på. Meget af det rører selvfølgelig væk i vandet allerede på svømningen. Så har jeg et pulsbælte på, og det har jeg selvfølgelig på fra start af. Det her det er et Wahoo Ticker X, hedder det, og det måler egentlig bare heart rate. Jeg bruger den selvfølgelig ikke så meget på svømningen, og heller ikke så meget på løbet, fordi jeg bruger uret. Men på cyklen er det sindssygt rart at have det her på, fordi den streamer dataen direkte til min cykelcomputer, så jeg kan se, hvad min puls ligger på. Det er selvfølgelig oftest let bare at mærke, hvordan man har det, men nogle gange kan man godt blive grebet lidt af stemningen, og så er det altså nice at have et pulsbælte på, så man kan se, om man yder lidt mere, end man måske burde, fordi det er altså en meget, meget lang dag derude. Til selve svømmedelen, så har vi selvfølgelig en våddragt, og den har jeg selvfølgelig nævnt et par gange allerede, men det her, det er min nye Orca Athlex Float, som er en mellemklasse våddragt, og den har jeg faktisk været helt fint tilfreds med indtil videre. Jeg var ude og teste ruten den anden dag og svømmede i en pace, der hed noget med 1,40 per 100 meter. Så jeg glæder mig til at svømme i den. Den sidder langt bedre end den Orca Open Water dragt, som jeg havde vundet til Herlev Triathlon. Så våddragt er et must selvfølgelig, især når det er koldt. Mit største problem derude på dagen, det bliver, at jeg kommer til at fryse, og det kommer jeg med garanti til efter svømningen. En time i vandet eller mere, det er noget, som min fedtprocent måske ikke helt kan holde til. Så jeg håber virkelig på, at det ikke bliver for slemt den her gang med den her nye våddragt. Noget chafing cream til nakken. Uanset hvilken våddragt jeg er på, så skraber den altså i nakken. Så derfor så er det altid godt med noget creme, man lige kan smøre sig med, sådan, så man tager det værste chafing. Og så skal vi selvfølgelig også have nogle svømmebriller. Det her, det er Sox Predator Flex hedder de, og det er faktisk min favorit svømmebriller, fordi de har det bedste fit til min hovedform, eller min øjenform, øjenhuleform, tror jeg man kan sige. Det er dem, jeg har valgt at svømme med. Glasset her er i øvrigt polariseret, så det betyder, at jeg kan se klart i det meste vejr, om det skulle være overskyet, eller om det er fuld sol, så justerer glasset sig efter det. Når jeg kommer op fra svømningen, så er det sådan, at til Ironman events, der skal man have sit racebælte med racenummer på, når man kører på cyklen. Så derfor ligger bæltet klar i min skiftepose. Det samme gør mine sko, som er de her Physique Trans Zero sko, som jeg har kørt med siden 2021. Så det er nogle rigtig fede sko. De er lidt beskidte, som man kan se, men de bliver selvfølgelig vasket til race day. Inden jeg tager skoene på, så har jeg de her kompressionssokker, som faktisk går hele vejen op til lige under knæene og giver en super støtte hele vejen op på lægen. Og jeg føler faktisk, at det giver mig en fordel i forhold til at holde benene friske hele dagen. Den største grund til at køre med de her sokker, det er fordi, at jeg har det her problem med kulden. Jeg kan simpelthen ikke holde på varmen i vandet, så jeg kommer til at fryse den første tid på cyklen, og derfor så er det rart lige at have lidt ekstra lange sokker på, sådan så jeg kan holde varmen. Jeg får selvfølgelig varmen igen ret hurtigt på den anden side af København, efter måske en time på cyklen eller tre kvarter eller sådan noget. Og så er det godt, at det er nogle sokker, som er forholdsvis luftige, og jeg kan køre med i varmt vejr. Det er heldigvis blevet testet. Men de her kompressionssokker, dem kan jeg altså også anbefale, fordi jeg føler i hvert fald, de støtter godt op og holder benene friske hele dagen. Så har vi min hjelm og mine briller. Det her, det er en Scott-hjelm. Scott Shield, mener jeg, den hedder. Som er faktisk en forholdsvis billig triathlon-hjelm, eller TT-hjelm. Som jeg rent faktisk godt kan anbefale, fordi der, som I kan se her, så er der plads til at lige at stikke brillerne i. De rører ingen vejen, når de sidder her. Brillerne er jo et Oakley Sutro.
Og der findes flere forskellige modeller af den. Det er helt standardmodellen af Oakley Sutro i guld. Og dem har jeg kørt med sammen med den her hjelm i noget tid nu. Så det fungerer rigtig godt for mig. Og det her mønster sammen med den nye fusion-dragt derhenne, det kan altså noget helt specielt. Og det vigtigste, som jeg også har sagt flere gange, det er jo at se godt ud, når man er ude på ruten. Det gør det altså lige lidt hurtigere, end hvis du ikke så godt ud, selvfølgelig. Nå, så kommer vi jo til det, som rigtig mange af jer nok har glædet jer til, og det er jo introduktionen af min cykel. Mit race monster her, som skal tage mig igennem. Det er lidt over 5 timer, regner jeg med, ude på cykelruten. Og der er tale om en Giant Trinity Advanced Pro fra 2017, så den er alligevel 6 år gammel nu, og ja, som I kan se, er den også lidt slidt. Den har holdt igennem Copenhagen Ironman i 21, og en masse andre events her i år har I især set den inde på min kanal her. Så den har været super god til mig. Jeg har efterhånden fundet mig en rigtig god position på den cykel, så den er jeg super glad for. Den er fuld carbon, så kommer den med den her Aero-dunk her i midten, og Aero-systemet op foran, som jeg selvfølgelig har nævnt før i Nutrition-indslaget. Den kommer med elektronisk Ultegra DI2. Til dem, der ikke lige ved, hvad det er, så er det elektronisk styring af gearne, så man ikke selv skal fifle med gearskifterne deroppe. Den skifter bare perfekt hver eneste gang, og det er bare super lækkert at køre med. Når man først er gået til elektroniske gear, så er det meget, meget sjældent, man går tilbage igen, synes jeg i hvert fald. Jeg har i hvert fald ikke set mig tilbage. Det er en lille smule dyre, men det er altså godt givet ud. Jeg kører med de her Wahoo Speedplay Powerlink pedaler. Det er et powermeter, der sidder i pedalet, så der er faktisk power på begge sider af den. Det fede ved den er, at man ikke skal tænke på at have powermeter andre steder. Den måler simpelthen, hvor meget man trykker af watt på både venstre og højre side, og sender det direkte op til min cykelcomputer, som jeg snakker om et øjeblik. Det hele her er, som I kan se, Shimano Ultegra 165 mm kranken. Det har jeg lavet en hel video om, hvorfor jeg kører med sådan en lille krankarm eller pedalarmslængde. Den kan I se oppe i hjørnet nu, hvis I trykker på linket. Men ellers så er det hele Ultegra igennem, undtagen kassetten herom, som er en Dura-Ace kassette. Og nu bliver det en lille smule teknisk, men det er en 11-speed cykel, så det er selvfølgelig 11-speed kassette også, og den går fra 25 til 11. Og mange vil måske køre med 28 på en lidt mere kuperet rute som den her, men hvis man har poweren til det, så behøver man altså ikke mere end en 25'eren. Det kommer selvfølgelig også an på, hvor stor tandhjul du kører med foran, men som I kan se her, så kører jeg med 52-36, så det er altså ikke særlig stort, så derfor er mit mindste gear altså 36-25, og det er mere end fint til at komme over puklerne på ruten derude. Baghjulet her er et Dash Gretchen Clincher Volume 2. Det var et langt navn, men det er altså et fuld carbon baghjul, som jeg også har lavet et lille indslag om i den sidste episode af Vejen til Ironman. Super, super fedt hjul, som jeg har forsøgt at køre med her på det sidste, og jeg glæder mig virkelig meget til at se, hvordan det føles over en hel Ironman-distance. Jeg har været op at køre nogle af 80 km med det her i weekenden, men ellers så har jeg ikke kørt så meget på det, så det glæder jeg mig virkelig meget til at komme ud og give den gas på ruten med. Forhjulet er et Reynolds Strike SLG forhjul på cirka nogle 50 mm. Det var det hjulsæt, som ligesom fulgte med cyklen, da jeg købte den. Jeg købte den jo et brugt sammen med hjulsættet her, og det har jeg faktisk kørt med til samtlige races. På både forhjul og baghjul, der sidder der en Tubolito S-Tubo Road slange indeni, og udenpå sidder der så et Continental Grand Prix 5000 dæk. Så det skulle være sådan nogle all-round fine dæk. Jeg er langt fra dækekspert, men hvis folk siger, at de er udmærket, så kører jeg med dem. Så det er det, jeg har gjort. Og for lige at vende cykelcomputeren herop, så er det en Wahoo Element Roam, hedder den. Og den har jeg skiftet til i år, fordi jeg har erstattet min Element Bolt, som er den lille version af dem, med den her. Jeg synes, displayet er federe. Der er lidt farver på og sådan lidt i forhold til den anden. Så det giver et lidt bedre overblik i forhold til Element Bolten. Så er nogle af jer måske også interesseret i, hvad for noget data jeg egentlig viser mig selv. Og det første, jeg har heroppe, det er min fart, min nuværende fart, og så et udtryk for, hvor mange watt jeg træder over de sidste 3 sekunder. Og det er simpelthen fordi, at det ellers vil variere for meget, hvis du viser alt det data, der kommer ind hele tiden. Så man tager de sidste 3 sekunders gennemsnit og viser det. Så har jeg den totale distance, der er kørt.
det er brugbart, fordi jeg ved præcis, hvornår aidstationsene kommer, og så har jeg en idé om, hvor meget jeg egentlig mangler på ruten. Jeg kender ruten godt og grundigt i forvejen, så det bør ikke være det store problem, men det er altså altid godt at have en lille indikator af det derude, også fordi, at på selve race day, så er hovedet et helt andet sted, så derfor er det nice at have. Så har jeg RPM hernede, og det er revolutions per minute, så det er min kadence, som jeg viser her. Og den er rigtig rar at have også, så jeg ikke lige pludselig ligger og trykker alt for lidt, eller trykker alt for meget. I øvrigt er kadencen også en meget god indikator på, om man er ved at køre død i det, og man skal have mere energi, eller omvendt, om man giver den alt for meget gas. Så den har jeg altid på her. Så har jeg min beats per minute, altså min heart rate, stående her, og den er jo som sagt forbundet til mit pulsbælte, som jeg snakkede om før. Så den viser mig hele tiden, hvordan min puls ligger. Hernede, der har vi min gennemsnitlige kilometer i timen. Det er meget rart at vide derude, så jeg ved nogenlunde, om jeg ligger til at køre under 8 timer i alt eller ej. Det var selvfølgelig bare en joke, men det er ret nice at vide, hvor hurtigt man har kørt hele ruten. Ikke at jeg kommer til at bruge det til det store i forhold til min cykling derude, men når jeg kommer ind for løbet, så er det meget nice lige at kigge ned en gang og sige, okay, jeg har kørt det her med 32 i snit. Jeg kan gå efter at slå en eller anden tid på løbet, hvis det skulle være. Hernede i højre hjørne, så har vi watt over 20 minutter, så det er mit 20 minutters gennemsnit på min watt. Og hvad jeg bruger det til, det er at tjekke, om jeg i løbet af de sidste 20 minutter skulle være gået op eller ned i power. Det vil i de fleste tilfælde blive brugt til at vide, om jeg skal trykke lidt mindre, fordi det handler altså om at holde lidt igen derude. Så har vi ride time nede i venstre hjørne, og den er nødvendig for mig, fordi jeg timer alle mine nutrition indtag. For eksempel så skal jeg have noget at drikke hver 5. minut, og jeg tager noget fra gelflasken dernede hver halve time, efter der er gået 45 minutter. Så det er noget, jeg holder øje med hele tiden, min ride time her, men det er også noget, som aktiverer mit hoved derude, sådan, så jeg hele tiden skal tænke over et eller andet. Det gør altså, at jeg ikke kommer til bare at sidde og kede mig ude på ruten, og det der med hele tiden at holde sig fokuseret, det betyder helt klart noget. Det sidste hernede, det er en indikation af, hvilket gear jeg sidder i. Det her flotte søjlediagram nederst her, det viser, hvilket tandhjul jeg er i på bagskifteren, og de to øverste lige her, de viser, hvilket tandhjul jeg er i på forskifteren. Jeg kunne selvfølgelig bare kigge ned og sige, ja okay, men det gear jeg er i, men det er lidt lettere bare lige at kigge på cykelcomputeren. Det kræver noget, der hedder Shimano D-Fly, som ligger hernede i boksen, og det sender altså data lige op til min computer her, sådan, så jeg kan se, hvilket gear jeg er i, og det er super rart at have. Igen er det en fordel at have elektroniske gear, så man kan se sådan nogle ting her. Hvis vi snakker holdere til forskellige dunke og sådan noget, så er der selvfølgelig de to Aero Bottles, men bagpå har jeg så sat sådan en Profile Design holder på her, som har én dunk. Jeg kan sætte så mange dunke på, jeg vil næsten. Ej, jeg kan sætte en her på bag i, jeg kan sætte en på siden her og på den anden side også. Men det setup, jeg kommer til at køre med, er én dunk her, og så de her CO2-patroner her, som I kan se. Der kan også sidde endnu en her nedad her, så der er masser af plads til spares, hvis jeg skulle punktere og uheldet ude. Så det er et ret fedt setup, det her, synes jeg. Det sidder jo lige bag mig, så det betyder ikke rigtig så meget aeromæssigt. Det sidste, jeg lige vil vende, det er boksen her, som ligger på toppen af stellet. Den sidder fast i stellet, så det er ikke noget, jeg bare har sat ekstra på. Men i den boks kommer jeg til at have to dækjern, som her. Og så kommer jeg til at have to slanger, som der ligger dernede. Tubolito-slanger, de fylder altså ikke særlig meget. Og udover det, så lige i det her rum hernede, kommer jeg til at have nogle saltpiller liggende, sådan, så jeg kan tage, hvis det skulle blive så varmt, at jeg sveder alt min salt ud og er nødt til at have mere indenbords, end jeg har på mig undervejs. Så det er sådan set, hvordan cyklen ser ud og mit cykelsetup her. Super fedt setup i år, og jeg glæder mig virkelig meget til at komme ud og køre på det. Så hopper vi over til løbet, og på løbet, der kommer jeg jo ind, og jeg beholder mine kompressionssokker på, og så løber jeg ind, og så tager jeg mine løbesko på. Det er Hoka One One Rincon 3. Dem har jeg snakket om i en tidligere episode, og dem er jeg sindssygt glad for at løbe i. Nogle gange føler jeg virkelig, at jeg kunne løbe for evigt i de her sko, så det er helt perfekt. De kommer med de her flotte grønne elastiksnørbånd. Jeg er ret sikker på, at der sidder nogen derude bag skærmen nu og ikke er så glade for den her farve og den her farvekombination, men nu var det jo engang dem, jeg havde liggende, så dem har jeg valgt at sætte i.
Så har jeg en løbekasket. Det her, det ved jeg faktisk ikke, hvad det er for en kasket. Det er en Sila, kan jeg se. Jeg kender ikke lige mærket, men den her har jeg løbet med i 6 år, og er bare super glad for den. Den er helt tynd, så der er masser af luft, der kommer ind. Den gør det, den skal. Dækker for solen. Når det bliver rigtig varmt derude, så kan jeg hælde noget vand op i hatten, som den så holder på og køler mit hoved. Og så har jeg selvfølgelig mit Samst knæbind her. Jeg har løbet med det sidste halve år. I starten af vejen til Ironman afsnittet, der snakker jeg om, at jeg har haft nogle problemer med knæene. Jeg er heldigvis kommet hele vejen til Ironman Race Day uden at have de store problemer, og det skyldes, er jeg ret sikker på, det her Samst knæbind, og det konkluderer altså mit udstyr for Ironman. Så har du måske bemærket, at jeg har ret meget udstyr for Wahoo. Jeg har cykelcomputeren, jeg har pedalerne, jeg har mit ur, jeg har, pulsmåleren osv. Det er rigtig meget Wahoo-udstyr, og det er altså ikke fordi, jeg er sponsoreret af Wahoo på nogen måde, men jeg har testet deres produkter i mange år. Jeg har derfor ikke betalt for noget af det her udstyr, der kommer fra Wahoo, og derfor så vil jeg sige, tag det med et gran salt, at det er det udstyr, jeg bruger, fordi det kan sagtens være, at der er Garmin og der er alle mulige andre mærker derude, der vil være bedre til formålet, men Wahoo-produkterne gør det altså virkelig godt for mig, og selvom det er det eneste, jeg har prøvet, så synes jeg faktisk, det er ret fedt at køre med power og cykelcomputer og ur, der taler sammen. Det er jo bare lige sådan en lille disclaimer herfra i forhold til alle Wahoo-produkterne. Og så er vi altså nået til enden på den her sidste episode før den store dag. Og vi har desværre ikke fået startnummer endnu. Det gør vi først på fredag, så derfor kommer startnummerne ikke med i den her video. Men hold dig opdateret inde på Instagram. Der vil jeg dele dem derinde, sådan, så I kan følge både Rikke og jeg selv ude på ruten på søndag til Copenhagen Ironman. Tusind mange gange tak, fordi du ser med derude. Og tilbage er der jo bare at sige held og lykke til Rikke, held og lykke til mig selv, og held og lykke til dig, hvis du også kan køre på søndag. Hvis du ser nogen af os derude, så kom hen og sige hej, fordi vi bider altså ikke, og vi elsker at snakke med folk. Og med de ord, så vil jeg bare lige sige, at vi selvfølgelig ses på den anden side igen, når både Rikke og jeg har gennemført Copenhagen Ironman 2023. Tusind tak, fordi du ser med.